står her på en stribe, eller en stribe, som er sået her i foråret. Og under de tørre forhold er der ikke kommet så meget. Planterne har haft det svært i selve fremspiringen. Vi kan se nogle enkelte planter i striben her. Der står lidt hør hernede, og der er en boghvede, og så har vi så honningurten som noget af det mest taknemmelige i denne tørre sæson. Det er planter, som ikke ser ud af så meget lige pt. Men skulle der være mulighed for 10 mm regn eller mere, så vil de starte med at gro, og vi vil også se andre planter komme op, som knap er synlige på nuværende tidspunkt. Så der er mulighed for, at der på et sent tidspunkt bliver en etableret stribe her. Men lige nu, der ser det tørt ud. En situation, som vi har i 2018 med mange uger uden nedbør, betyder selvfølgelig meget for de planter, som skal stå i sådan en stribe. De har ikke udviklet sig på den måde, som de gerne skulle, men der er stadigvæk håb for, at når vi får regn, at så vil der noget nyt spire frem, og de planter, der står her, de vil begynde at gro og senere hen blomstre. Til gengæld har det været en fantastisk sæson for kyllinger fra ærehøns, fasaner og så videre, i hele taget markens fugle. De har haft masser af føde, specielt insektføde, altså proteinrig føde. Den har der været oceaner af i år i form af bladlus og andre insekter. Så det er til den positive side, hvorimod plantevalget, det er til den negative.